og velkommen til GeoKids fra Rørvig Friskole. Jeg hedder Anton. Jeg går på Rørvig Friskole, og jeg har lavet en GeoKids-maske. Menneskene var bange for uhyre, og var glade for... Fedt sådan en stor sten her. Nej. Hey, det skal ikke være med den her. Kom så, Jørgen. Vi skal gerne tegne nu. Hvor skal vi tegne der, eller? De sagde, at man må tegne. Jeg skal bare tegne det, man så.